Du tilbake igjen på treningsfeltet, Anders. Når kan vi vente og se deg i ordentlig aksjon? Det er jo et vanskeligt spørgsmål, men hvis alt går som det skal, og jeg ikke får nogen tilbakeslag eller noget sådan, så satser jeg på at være fuldt klar til august. Kan du sådan kort forklare, hvad er det, som har været problemet lidt, som gjorde, at du har været igennem en operation nu? Jamen, det var jo, at jeg i fjor, slut på sæsonen, har fået et slag eller tryk på knæet, som har gjort, at det nederste beinet i knæet, det har slået sig løs, så jeg havde en bind på 2 cm i diameter i knæet, som lå løst. Så der har jeg været inde og få sat 3 skruer op og sat dem på plads og fået gjort nogle huller for at få dannet nyt bruskvæv samtidig. Den operation tog du i vinter, og du er fortsat sådan, at du ikke kan... Du kan ikke træne fuldt endnu, så det går sent det der, gør det ikke? Ja, det går altså... Det er jo klart, de første 2 måneder, det gik jo stort set bare med at ligge i sengen. Nu er jeg ligesom kommet i gang, og havde min første sådan joggetur i går. Godt nok bare 2 minutter, men min første tur i går, og skal jeg ud på en tur nu igen. Så jeg synes, det begynder at gå fremad nu, og nu regner jeg med at tage små skridt hele tiden. Og så har du tænkt dig, selvom ikke du er aktuel for spil forløpig, så har du bestemt dig, at du skal være med på bortekamp mot Notodden. Det er gamle trakter for dig. Ja, det er jo en gammel klub. Det var jo klubben, jeg var i, før jeg kom til Arendal. Så der synes jeg, det er koseligt at komme derop og sige hej og kødte lidt med den, når vi har fået de 3 point. Hvordan vurderer du Arendals muligheter for at møte Notodden? Det er jo begge klubbene, står jo med 2 strakke sejre nu i seriestarten. Altså, det er jo vanskeligt at sige noget. Man kan godt begynde at sige, at jamen, en 1-0 sejr over Fløj er kanskje lidt i forhold til, at vi vinder 7-0. Men det er så tit i sæsonen nu, at der kommer til at være en masse rare resultater også. Og der skal nok være nogle lag, som slet ikke er kommet i gang inden der. Så hvordan lagene står mod hverandre, det finder vi først ud af på lørdag. Det, som er vigtigt for os, det er, at vi fortsætter det gode spillet, som vi har leveret i sæsonen, eller i hvert fald i rækken her. Og så er jeg sikker på, at så giver vi også Notodden kamp til stregen. Hvor ved du om Notodden? Det er jo begrænset, hvad jeg egentlig ved nu jo. Der er jo stadig nogle spillere, som er der fra, da jeg var der også. Men jeg vejt jo, at de har ved at hente en masse nye spillere nu. Og de satser på, at nu vil de op igen. Og de har en vældig bred stald. De har en stald, hvor stort set alle spillere kan spille anden division. Så det er i hvert fald der, de er flinke. Deres niveau, jamen jeg var ikke, det er ikke rigtigt. Jeg var ikke det sat, så hvor gode de er, det var de også ikke. Er der nogle spillere, som du tænker, at man skal være særlig opmærksom på? Altså nu, altid så har de jo haft ham med Saliti, som har været på spidsen, men han er ved skattet nu. Ellers så ved jeg ikke, de har været stabile bak over. De har heller ikke lukket ind mål nu i sæsonen, så vi må i hvert fald være opmærksom på, at vi skal være gode i vores angrebsspil for at komme igennem der. Ellers så er de egentlig godt besat overalt. De har fart på en masse spillere, så det skal vi være opmærksom på også, at det bliver ikke bare en duelskamp. Hvordan synes du Arendal ser ud nu i forhold til de foregående årene, du har været her? Vi står stærkt i år. Det er kanskje det stærkeste lag, der har været i Arendal, i hvert fald den tid, jeg har været her. Jeg synes, det mest positive i år, det er, at vi har en bred stald. Alle spillere kan gå ind og være med og bidrage. Træningerne er blevet på et højere niveau. Det, jeg har set, er det i hvert fald. Så breddemæssigt, der står vi stærkt, og sammenholdsmæssigt står vi også endda stærkere end i år i fjor. Og så er vi vel styrket på keeperplads? Ja, det kan vi godt sige. Jeg synes jo, der er fin konkurrence om det, og det må der også være. Så det er vi bestemt. Vi glæder os til at se dig i auktion igen. Tak, jeg glæder mig også.